Det kedelige gråvejr afholdt ikke forborgenserne fra at bakke op om den store knæk-cancer-kampagne, der i går gæstede torvet i Forborg med en stribe aktiviteter og liveudsendelser i TV2's Godmorgen og Godaften Danmark. En lang række lokale aktører havde sørget for, at der dagen igennem var underholdning og aktiviteter for de fremmødte, og for TV2's vedkommende var det et af de mest kendte og folkekære ansigter, Jes Dorph Petersen, der styrede slagets gang. Der var også godt gang i indsamlingsaktiviteterne, og dagen sluttede med en bevægende lysceremoni til ære for kræftramte, og til slut et fakkeloptog gennem byen. Du kan se alle vores nyheder på radiodiablo.dk og følge med i radioen. Diablo! Vi elsker Sydfyn. Tag med os ud i verden. Netradio på radiodiablo.dk.